Der er ikke tale om erindringer i kronologisk rækkefølge. Det tror jeg slet ikke på. Der er tale om nedslag i mit liv, forskellige vigtige steder. Men altid steder, der har betydet enormt meget for mig. Og det betyder så også, at min læsning og mine rejser og mine dagdrømme, det hele er med i sådan en fri form. Så på den måde er man ikke bundet af, og nu skal man huske at fortælle i den rigtige rækkefølge, hvad der så skete og hvad der siden hente. Og derfor siger jeg, ja, det er hjertets hemmeligheder. Det er det, jeg har på hjerte. Det er det, jeg gerne har ville skrive om. Men nu hvor alle kan udgive, kan du så lige her til sidst give et godt råd om at komme i gang med at skrive? Hvordan gør man det? Jamen, der er kun én ting at gøre. Det er at læse en masse rigtig gode bøger. Altså bøger, du selv føler dig inspireret af. Og sæt dig ned og skriv. Der er ikke så mange mellemregninger.